Hej til Malte og Julius her. I har lige set en forestilling, der hedder Bil på afvej hernede på Roskilde Havn. Hvad synes I om den forestilling? Jamen, jeg synes, det var virkelig imponerende. Jeg synes, det var flot og sjovt med den der bil. Og, altså, virkelig det måde kæmpe arbejde, tror jeg. Og ja. Alt forberedt. Ja, jeg synes også, det var virkelig interessant at se. Jeg har selv går på en cirkusskole, så jeg synes, jeg forventer sin danseforestilling, men jeg synes, der var meget sådan stemning af cirkus på en eller anden måde, med det ting, der man troede, det var en bestemt ting, og det er sådan noget, man arbejder med i cirkusvand, så bliver det sådan noget helt andet, og vokser ligesom, ja, jeg vil ikke vokse, bliver til noget helt andet i hvert fald, og en bil, der kan alt muligt andet, end at være en bil, synes jeg, og noget med kast, og noget med, jeg synes ikke jonglering, sådan er almindelig jongleringsforstand, men sådan lidt ny cirkusjonglering, kunne jeg godt få tolket ud af det. Så du synes ikke, det var så meget en danseforestilling? Jo, det var det også, men jeg synes, det var... Det var en fed kombination, der sådan var... Jeg så flere genre, ja. Ja. Ja, ser I, har I set danseforestillinger før? Sådan lidt på morfå. Ja, altså... Kan I lide det der med, at de danser og bruger kroppen? Hvordan har I det med at se forestillinger, at man bruger kroppen på den måde? Jeg synes, det er fedt, sådan det der med folk nemlig altså udtrykker sådan lidt mere kreativt. Jeg synes, det der... I stedet for sådan en traditionel, når du laver cirkusfilm, men i stedet for en traditionel taleforestilling. Ja, det kan jeg godt lide, og alt det tale, det forstod man jo ikke, når jeg var derovre på spansk eller sådan. Så det var meget komisk, men det var nemlig med kroppen, det hele blev udtrykt. Og så kender man jo en hel masse, uanset hvilket sprog man taler, kan man jo se på deres, hvad siger man, kropssprog, mimik, ja. Hvad de vil. Så jeg synes, det er interessant, og at det er så fysisk. Men I kender ikke åben vand som Einstater her i Roskilde? Nej, desværre. Nå, okay. Men er I ikke blevet sådan lidt nysgerrige på at se noget mere af, hvad de laver? Jo, det er jo. Og I har heller ikke været til Swap Festivalen og set noget mere på det? Var den der også sidste år? Ja, jeg tror, vi var til noget sidste år. Vi var til noget sammen faktisk i år. For to år siden. Var det to år siden? Det er faktisk godt. Ja, ikke sikkert. Der var en gang, hvor der var sådan en, noget, der gik gennem byen. Vi startede, hvor jeg var i en park bagved. Så gik det igennem, men jeg ved ikke, hvor det var Swap. Kan du huske, det var det samme? Jo, jeg kan godt huske det. Det er svært, det var for noget. Ja. Så endte det var sådan en rejse gennem byen, hvor man fulgte nogle dansere, og der skete alt muligt. Og så sluttede det henne ved stationen, lige omkring Ens og sådan noget der. Men er I blevet mere nysgerrige på at se sådan noget danseforestillinger, jeg ser det her? Ja, det synes jeg. Altså, det er meget sjovt, ret interessant egentlig. Og, altså, med også de flere, altså de andre arrangementer, der kommer senere og sådan noget, der kunne det godt være noget. Og når nu I er unge her i Roskilde, så synes jeg, det er fedt, at der sker sådan nogle ting som det her. Helt klart. Altså, det giver jo helt klart noget liv her på havnen, og så var hvor mange mennesker der var. Det var virkelig fedt, synes jeg. Det var et helt tilfælde, at I var her måske? Nej, vi vidste. Han vidste. Så okay. Ja, det er lidt på grund af det, vi kommer ud. Så I var gået ned til det, så? Ja. Okay. Jamen, jeg synes, det for mig åbner det op for, at dans er mere end som jeg bare forstår dans, som er meget sådan den der klassiske, når pigerne i folkeskolen skulle danse sammen, sådan noget danseshow. Sådan tænker jeg meget dans, men dans er jo alt muligt, kan jeg se, når jeg ser her, også det, der var før, at dans er meget, meget større. Så det gør det, at jeg synes, det bliver mere interessant, helt sikkert. Det var dejligt, så tusind tak skal I have. Det var sådan.